Brooks Glycerin 16. Her har vi herremodellen, og her har vi damemodellen. Det her det er Brooks ultimative neutrale løbesko. Så altså en sko, der er velegnet til dig, der er en neutral løber. Det her det er en løbesko, som har 10 mm drop, så forskellen mellem hæl og forfod er 10 mm. Så altså en sko, som velegner sig både til hællanderen, men også til midtfodslanderen. Glycerin 16 har det her Brooks DNA-system, som er deres stødopspændingssystem, men udover det har de det, der kalder DNA Loft, som er et endnu mere responsivt og endnu mere stødopspændende materiale. Så du får altså en virkelig komfortabel og blød sko til de lange træningsture. Herinde på indersiden sidder fløsen ligesom fast i selve skoen, så det er lidt ligesom sådan en strømpefedt, når du får skoen på. Så den sidder altså utrolig godt, både hen over vristen, omkring hælen og om forfoden. Så mangler du en sko til de lange træningsture, og er du neutral løber, så er Glycerin 16 et rigtig godt bud. Rigtig god løbetur.